De fleste kom ganske frivilligt. Men der var dog enkelte, som ikke var så begejstrede ved tanken om at tilbringe 4 dage af sommerferien i Haderslev. En af dem var Simon. Da han blev spurgt, tænkte han... Lidt kedeligt, fordi jeg skulle holde tale. Men Simon havde ikke noget valg. Hans far hedder nemlig Lars Løkke Rasmussen, og han er minister og skulle derfor holde tale på landsstævnet. Men han valgte at give familien en oplevelse ved at tage dem med på landsstævnet. Jamen det er en fantastisk oplevelse, fordi det er jo simpelthen Danmark, når det er bedst, ikke? Altså det er jo lige fra verdensholdet, det ypperste gymnastik, til i går jeg så sådan nogle ældre herrer fra Bjerringbro med Pink Butterfly, som optrådte hernede ved dammen, og som bare var livsglæde i højeste potens. Så det er jo simpelthen bredden i idrætsdammer, det er en fantastisk ting at opleve. Og set i bagspejlet, var det nu en meget god idé, far fik, syntes Simon. Også de lokale på strøget i Haderslev synes landstævnet er en god idé, fordi de tror, det får positiv betydning for lokalområdet. Udover den gode oplevelse for alle dem, der er med, så er det jo et fantastisk udstillingsvindue. Lars Løkke Rasmussen er også imponeret over det store arbejde, der lægges bag arrangementet. Det er jo et super professionelt arbejde, det I har lavet. Altså, det er jo en frivillig organisation, men det er jo top professionelt og kan jo arrangementmæssigt måle sig med både Roskilde Festival og Langelandsfestival og hvad det hedder alle sammen. Altså, det er jo fantastisk logistik at være vidne til. Yeah.